Men, hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske i min kanal. Velkommen til Kirsten Giftekniv. Ved du, hvem det er? Nej, nå ikke. Jamen så se med her. Det er måske et lidt underligt spørgsmål for sådan en person, eller for, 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 personer i dag i det hele taget, fordi det er jo noget, man brugt før internettet før alle de her smartphones, før computer, før noget som helst, der havde du en ven, en veninde, en, en bekendt i din vennekreds, som måske ikke ligefrem var jeg nødvendigvis en, en, populær person, men en person, der havde mange kontakter og kendte mange mennesker. Og den her person her skaffede, skaffede og skaffede, ikke en date, men, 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 og det hedder faktisk heller ikke en date dengang, det hedder stævnemøde. Og et stævnemøde, det var sådan set det samme som en, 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 det, man kalder en date i dag. Men det er bare et gammelt udtryk. Kirsten Kifte Kniv er simpelthen den veninde, du havde, som havde rigtig mange kontakter og havde mulighed for at sige, Brian, han vil passe rigtig godt til hende her. Og så havde hun en veninde eller to, som man måske eventuelt sådan kunne komme på date med i, i eller stævne, mødes, øh, til et stævnemøde for at se hinanden anden. Og dengang var der faktisk også en form for blind date i det, fordi du anede ikke, hvordan personen så ud. Du havde ingen idé om andet end det, som din veninde hun fortalte dig. Det var ikke engang sikkert, at der var taget billeder af personerne sammen eller noget som helst, eller der var billeder som sådan. Så man måtte ud fra, hvad personen fortalte en igennem det, som personen nu vidste om den anden person. Så hvordan så hun ud? Jamen, hun har... Hun har -øjen. Oh, okay. Hvad hårfarve har hun? Jamen, oh, hun er, hun er er hun høj? Er hun lav? Er hun spinkel? Er hun, er hun almindelig bygning? Er hun, er hun booted? Er hun en, en, kvinde med former? Er hun... Og så kunne man så blive ved med at sidde, mens den her stakkels veninde så skulle svare på alle de her spørgsmål. Og så sige til sidst, vil du på date med hende, eller vil du ikke på date med hende? Eller vil, du til, vil du mødes, eller vil du ikke mødes? Stævne møde, ikke stævne møde? Ja, så tog man jo så chancen, fordi dengang havde du ikke alle de her informationer, alle de her kontaktmuligheder, som, som, som alle de her dating-apps, der eksisterer i dag eller hjemmesider, som også er datingsider, eksisterede heller ikke dengang. Internettet var næsten ikke engang opfundet dengang. Det var kun øh, mellem store... Ja, jeg tror, det USA og, og sådan på vej mod Europa dengang, da jeg sådan ligesom var knejt. Og så igen, dengang jeg blev lidt ældre, så kom modem, der, og så kom computeren selvfølgelig først. Og, og så begyndte man ligesom at have det her opkald hen over internettet og inden man så sig om, jamen så var internettet jo en i, øh, en synlig web øh, ting, hvor du bare kunne klikke dig rundt og trykke rundt og så videre. Hvorimod førhen i tiden, der var det øh, du skulle skrive, hvad du søgte, og så kom det op på, øh, på <laughs> uden farver, uden en hjemmeside, uden noget som helst. Så, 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 så tiden har forandret mange ting, og der er blandt også dating. Så Kirsten gifte var din veninde som havde mange kontakter. Man kan sige, at det er et underligt spørgsmål at stille, og det er sikkert heller ikke noget, du kommer til at bruge i dag. Men du kan jo til at rende ind i udtrykket, hvis du hører ældre mennesker snakke om det en gang imellem. Så kan de godt sige, Nå, har du, øh, har du hørt fra Kirsten Giftekniv, eller... Nå, no, var det Kirsten Giftekniv, der satte jer op der, var det, det kan forekomme, men det er nok ikke så sandsynligt længere, da alt foregår over de her apps og, og så videre, hvor folk også har en tendens til at være ret kræsen efterhånden, vil jeg sige. Der må ikke rigtig forekomme nogen fejl på den her person, som man søger, og der, det, det synes jeg skis mig lidt synd, fordi du lærer ikke rigtig personen at kende. Du swiper bare til højre, til venstre, til højre, til venstre. Du, du, du får ikke muligheden for at lære personerne at kende, og hvis du ikke giver folk en chance, jamen, så mister du. Jeg tror faktisk, du går glip af rigtig meget. Jeg tror du går glip af rigtig meget på den måde, vi dater i dag, i forhold til dengang. Et øh, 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 trist emne, det ved jeg ikke. Anderledes, ja jo. Øh, forskellen på dating dengang og forskellen på dating, eller forskellen mellem dating dengang og dating i dag. Jeg synes bare, at man skulle vide, at hun, hun, har eksisteret, og hun har levet, men hun var ikke, det er ikke fordi, at det var Kirsten, det var hendes navn, at, at alle, der havde de her kontakter, hed Kirsten. Det er ikke sådan, det hedder. Det hedder bare Kirsten Giftekniv. Og hvorfor hun lige hed Kirsten, det ved jeg faktisk heller ikke. Jeg ved heller ikke, om hun går under andre navne går under andre navne. Men jeg har altid hørt hende som Kirsten og giftig kniv. Og det er ikke fordi, det er en giftig kniv til at slå ihjel med. Øh, det er mere <laughs> en øh, gift kniv. Så det er en kniv, hvor man ligesom skærer kærligheden ud. Så tror jeg, man skal sådan billede sig. Yes. Det var et mærkeligt indslag fra mig, det ved jeg godt. Men den har jeg gået og lidt over et stykke tid, om, om ungdommen og mennesker i dag i det hele taget har glemt hende. Fænomenens, må jeg nok heller kalde det, for det er jo ikke en person som sårn, hvor man går hen og siger, det er hende, det er hende, der gjorde det! Og så stikker byen i fakler og høtyver og optog efter det stakkesvæsen. Nej, sådan hænger det ikke sådan. <laughs> Nå, jeg tror vist bare, det var det, jeg ville sige, og så må du have en rigtig god og dejlig dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.